Besser folgendes, das ist Simon her. Und ich denke, er ist zusammen mit meiner deine Schwester. Yay! Zusammen, wir bare lige har lyst til at prøve at lave en hurtig video om noget. En lille udfordring, der hedder... Chubby Bunny. Chubby Bunny, ja. Som nogen af os nok har hørt meget. Jeg tror, at de fleste har hørt den før. Ja. Yeah. Og så tænkte vi, vi har snakket om, at vi skal lave den her video før. Og så tænkte vi, huhu, far. Får du beskeder nu? Ja. Du skal ikke på Facebook nu. Så fik jeg beskeder. Nu skal du ikke på Facebook nu. Okay, jeg er klar. Chubby Bunny. Min søster Sinat her, vent for min, min søster Sinat her, hun skal lave Chubby Bunny. Fordi ja, det tænker vi, hun er den med størst mund af os begge to. Hvad? Så men vi må prøve at se, hvad vi kan få ud af den her. Så Sinat, er du klar på udfordringen? Hvad er det? Det er en skumfidus. Vi starter med den første. Og du tæller? Jeg tæller. 1. Chubby Bunny. 2. Chubby Bunny. 3. Hør da kød. Au, min kinder. Chubby Bunny. Jeg får strækmærker på kinderne, når jeg falder ind med det her. 4. Chubby Bunny. 5. Au! Chubby Bunny. Hvad siger du? Det er sauer. Chubby Bunny. Chubby Bunny. Om Gud har det. Ja, men god igen. 6. Chubby Bunny. Jeg godkender den. Nummer 7. Hvad? Hvad siger du? Det er så vildt. En serviet? Nå, en serviet! Hvad så, Søs? Ja, smidt, du står. Jeg skal lige kunne høre det, kom så. Jeg kan ikke høre dig. Okay, du kan fortsætte mig. Nummer 8. Hun nåede 7. Ah! Nummer 8. Du må ikke tykke. Du kan ikke høre det sådan. Mit problem var, at det var fordi, at man, jeg laver jo selvfølgelig mundmand, altså. Jeg savner for meget, Simon. Jeg fattede ikke en bjælde af, hvad du sagde. Ved du, vi har faktisk på stykker. Jeg synes lige, vi skal prøve. Og lad os, Simon. Bare lige med dem her, så må vi gøre det igen en anden gang, hvor vi har flere skumfiduser. Men nu ved vi, jeg kan have 8 skumfiduser. Ja, 7.
Jo jo. Skal jeg tælle? 7 Chubby Bunnies og en. Nummer 1. Chubby Bunny. Mm-hmm. Jeg har allerede en kæmpe stor kind. Nummer 2. Chubby Bunny. Nummer 3. Det bliver hurtigt svært, ikke? Hvorfor har du gemt de store som mig? Tro mig, jeg tror, jeg har fået de store. Chubby Bunny. Nu har jeg glemt at tælle. Nummer 4. Nummer 4, okay. Kan du godt se, hvad jeg mener, når jeg snakker om stregmærker på kinderne? Jeg kan også godt mærke det. Ej! Chubby Bunny. Hvad siger du? Man kan også høre det. Chubby Bunny. Okay, nu går det så. 5. Det er nummer 5, kan du sige det med nummer 5? Chubby Bunny. Hvad siger du? Chubby Bunny. Okay, den er godtaget. Nummer 6. Nummer 6. Og? Sidste. Nummer 6, nummer sidste. Jeg tror, du græder, Simon. Han græder! Nu er de væk! Ej, ven, er det okay? Var det traumatisk? Det er okay. Det er sidste gang, du får så meget fyldt i min mund. Tak til min søster, fordi hun gad at være med. Hvis I kunne tænke jer at se flere ting med mig og min søster, så kan I altid stille os en ny udfordring ned i kommentaren. Eller hvis I vil have en bror-søskende-tag, som bror-søskende, bror-søster eller søskende-tag, så kan vi også finde på at lave det. Nå, jeg tror, det var nok. Hej! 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 Hej!